Hej og velkommen til. Vi har sat os for, at vi skal ud og fange lidt forsild her. Og for lige at få en god tur, så er vi simpelthen nødsat til at skal have lidt nyt grej. Så jeg har faktisk lige hoppet ind på fluer.dk. Og herinde, der har man faktisk alt, hvad man overhovedet lige skal bruge til sildefiskeriet. Nogle af de ting, man lige skal bruge, det er nogle enkelte forfang. Vi har valgt nogle stykker at smide i her lidt blandet. Forfangene kommer i sådan nogle små poser her. Det er perfekt. Så det eneste, der nu egentlig er tilbage, det er lige at finde et par sildebly og eventuelt lige et par blink. Og så skal jeg have det her bestilt, så vi kan komme afsted ud og fiske. Kom med. I dag er den stået på sildefiskeri. Vi har været en smut ude i Limfjorden. Der er masser af meldinger ude fra vestkyst og så videre om, at sild er gået i land, og man kan sagtens fange dem ude ved sluserne og de her ting. Men vi tænkte, vi prøvede lige en smut ind i Limfjorden for at se her ved Ådesundbroen, om der var noget. Vi fik et par stykker, det var det, og ellers så vi sælerne, de spiste godt for sig, så der var lidt, men desværre ikke så meget, som vi havde håbet på. Men bare lige for at gennemgå sådan lige, hvad skal der egentlig til for at fange sild? Det er egentlig ganske simpelt. Hvis man har en fiskestang, spændestang, et eller andet i en kastevægt af en, ja, hvad skal man sige, en 10-40 gram derimellem, så kan man sagtens stå og fange sild. Jeg har en lidt kraftigere stang her, fordi jeg godt lide at kaste med lidt tunge blink en gang imellem, for ligesom lige at nå ud. I dag har jeg haft sådan en 50 grams mørsilder på. Det imiterer godt lige en bitte sild der. Må ikke også det kunne tiltrække noget andet. Og stangen, det er egentlig bare en nifods 30-70 grams. Det er en Abu Garcia Tormentor Travel. Super lækker stang at gå og fiske det her på. Både sild, hornfisk, det kan også være makrel og sådan nogle ting der inden fra land. Super, super stang. Giver en god kastlængde. Og så ellers hjulet i dag, det er en størrelse 4000. Sildefiskeriet i sin enkelhed består egentlig bare af sådan nogle forfang. Kommer færdige, de er lige til at række til. Der er svivler i begge ender, så det er bare at få den sat på line, og så ellers bare noget vægt i enden. Enten så kan man bruge de her kendte sildebly, eller også, som jeg har på, et blink. Det kunne jo være, der kom en havørred forbi, så er det jo selvfølgelig træls at have et sildebly på. Det tager havørreden altså ikke ordentligt fat i, og de bliver der i hvert fald på ingen måde. Så varmt anbefalt, det er måske lige at prøve med et blink også, i hvert fald hvis du tror, der er noget, der jager foruden, ja, i dag var det så sælerne og mågerne, der jagede lidt.
Vejret til sildefiskeri, høj solskin, det er super. Perfekt lige i tiden. Vi har lidt østenvind og noget i dag. Den vender dog i aften, men alt i alt, så er det jo familiefiskeri, og det er skide sjovt. Og så smager de jo fantastisk. Nu er det i hvert fald tid til, at vi skal have en god frokost.